Vi har køkken herover med dræn og vand, der kommer ind her ved den lille rør, og så har vi et stort udledningsrør herover. Så har vi en anden til opvask. Og så har vi herover, hvor vi kommer til at have pumpen til at sidde midt i alle de her rør. Du har igen udløbsrør til gråvand. Det er den store der. Og så helt op til anden etage. Det kører så hen, og det her så er den næste badeværelse. Det står så her med, det er så til toilet. Det er så til håndvask. Det er så vand, der kommer ind fra pump eller fra lokalvand. Det fortsætter så videre her derud til. De mangler så en lille smule rør hele vejen ud. Og vi skal så begynde med at tørre i dag.